så slet blev så stort, at den kunne noget mere. Hvad siger du? Slet blev så stort, at den kunne noget mere. Ja, så går det godt nok langsomt. Ja. I forhold til, at stort helt op. Ja, den er godt. Det er jo godt for mig. Du har ikke lukket ud med den halve, du har lige lidt sådan. Det ser jeg da med. Jeg tænker bare i forhold til den video, der du viste.